Nå, jeg skal have en række til det her. Ja. Hej, Jørgen. Goddag, Jørgen. Tillykke med nye handikap. Tak for det. Ja. Velkommen til vores lille match i dag. Tak. Der er lidt frafald, det må man sige. Bjarne og Rej, vi er matchleder i dag, så nu vil jeg overgive ordet til Bjarne. Ja, vi har startet med at sige skål for os. Skål. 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 Så har vi, altså vi spiller som sædvanligt en stableport, helt normalt, ikke? Men vi har jo, vi har lavet om fra hul 19, nærmest hullet til hul 11. Og jeg er sikker på... Hold 19? Okay. Nej, hold 17. Hold 19 kunne ellers være dejligt. Det bliver spændende. Nej, tak. Ja, hvem vinder hold 19? Det var spændende. Det må vi lige tage bagefter. Men vi har flyttet over til hold 11. Og I har selvfølgelig alle sammen været inde og læse på vores hjemmeside, hvor det står en lang, lang forklaring nedenunder. Så vi ikke forstår skid af. Ja, og derfor vil jeg overgive ordet til Per, og så kan han fortælle, hvordan det skal foregå. Fordi jeg tør ikke at begive mig ud i den der. Ja, men nu det nu kan jeg godt. Nej, der er nogen, der har rykket parasollen ud, så det skylder lige ned i. Nå, nu kommer han til at sige, at jeg ikke kan lide det der her. Det er okay. Men åbningsmatchen, den var jo sådan, at Svend vandt de 33 point, han var bedst på sidste 9. Jørgen, han var lidt fodslæbende på de sidste 9, men han var også 33. Og så Preben, som jeg kan huske, jeg var med til at bære igennem, yes. Og det har jeg ikke mærket mig til, men endnu. Men, og så vil vi gerne se Jørgen igen heroppe. Men, på Jørgens vegne. På Jørgens vegne vil jeg gerne give jer handtrækken. Du får ikke det. Nej, ja, det er rigtig rigtigt. Og Preben, her er jeg godt for. Tak. Du var god den dag. Velkommen. Kan du ikke med? Tusind tak. Den her, den er afsprittet. Ja, nok. Nå, det bliver den nu. Ja, det er lige hentet i stykket.